2 timer før, at jeg skulle møde ind til premieren på min turné, der banker det på ruden, og det er Midt- og Vestjyllands Politi, der banker på. Og jeg får at vide, at min svigerfar er død, min kones far er faldet død ud af ingenting. 20 timer før, vi møder ind på Bremen til premieren, og det hele vakler jo lidt. Altså, sådan, altså det hele vælter jo, kan man sige. En ting er alt forberedelsen, men så meget desto 1000 gange vigtigere, hvad skal der ske nu med Cecilia og hendes liv, vi har også. Så hvad gør man? Aflyser man turen? Aflyser man premieren? Hvad gør man? Og der gik det op for mig, hvad det vil sige, når det her ikke er min pris bare. Altså, jeg havde ikke kunne tage afsted og optræde. 20 timer efter beskeden om, at Cecilia har mistet sin far, der står hun på Bremen Teater med vores to børn og laver et backstage-lokal. Vi overvejer, om vi skal ringe til... Vi overvejer, om vi skal ringe... Så der er ikke nogen tvivl om, hvad fanden gør vi her? Og man tænker, gud, nu skal jeg ringe til... jeg vil gerne derfor takke Cecilia, og den anden, jeg gerne vil takke, det er min manager, Christoffer Olsen. Jeg ringer til Christoffer, og jeg tænker, hvordan får jeg serveret det her? Hvordan gør vi? Og hvad gør jeg, når vi ligesom skal snakke om, hvornår kan du også starte? Og der går det op for mig, at den her verden er ikke drevet af penge, og den er ikke drevet af folk, der bare vil business. Den er drevet af min sindssyge seje kone Cecilia, og min sindssyge seje manager, Christoffer Olsen, der bare siger, skal vi aflyse turen. Og der er 0% presbold, og det er det, der gjorde, at vi kom afsted. Og derfor vil jeg bare gerne sige, at når man nogle gange siger fra en scene, at den her pris er ikke bare min, så er det ikke bare min. Den er lavet af folk omkring en, der gør, at det her det er muligt. Tak til Cecilia, tak til Christoffer, og tak til alle, der har stemt på mig for den her pris. Jeg er sindssygt stolt af det. Tusind tak skal jeg have.